if we move to Canada and buy some things we don't need. Okay, i dag er det onsdag, og jeg er på vej ind til, eller jeg kører lige om lidt, jeg er på vej ind til Granville Island, som er, altså det er ikke en, altså det er sådan en lille platform under en bro, kan man sige, hvor at der er sådan et marked og små nuttede butikker og sådan noget. Og jeg skal der ind sammen med Grace, som er hende fra New Zealand, så det glæder jeg mig rigtig meget til, men nu skal jeg altså også til at afsted, så jeg sætter lige. Jeg tror egentlig godt, jeg kunne finde dig ind, men better safe than sorry, fordi så meget tid har jeg heller ikke. Så vi siger go. Og så, ja, så er det bare med at komme afsted. Nu er jeg ankommet til Granville Island, som er det her rigtig fine sted, hvor at de har madboder og kunstboder og ja, alt muligt spændende. Og nu skal jeg mødes med Grace lige herhen rundt om hjørnet. Sidste gang vi var her, der var der sådan en cute lille souvenir-agtig butik herinde med den sødeste mand, som man kan gå ind og se i mine gamle Canada-videoer, men han er her ikke mere, hvilket er vildt sad. Men hans mand har stadigvæk en sæbebutik heromme bagved. For det kan jeg huske, at han sagde, at jeg skulle gå derind og handle. Der hvor alle sæbeboblerne kommer. Okay, så nu er Grace og Sam taget hjem, så nu kører jeg ned til Canada Place, fordi jeg synes, det er åndssvært, at jeg har kørt helt herind, og så ikke bruger dagen herinde. Så det er min plan. Nu har jeg lige parkeret bilen hernede ved Canada Place, not Vancouver Place. Så nu vil jeg ud og gå langs The Waterfront og være lidt turistagtig. Nu er jeg på vej
vej ind til Gastown. Som er det her lille cute sådan, område, og hernede er der sådan en steam clock, som ligesom fungerer på steam, og det er sådan et turiststed. Men jeg havde også lige besluttet mig for i dag, at jeg ville være turist. Så det er det, vi gør. Jeg har lige brugt 120 kroner på 2 timers parkering. Så jeg skal have noget ud af det. Nede i Waterfront, og deroppe har vi Canada Place, hvor der sådan er mange krydstogter, som ligesom ligger til. Man kan komme ud og flyve med sådan nogle waterplanes, eller vandfly, eller hvad det hedder. Og det regner jeg med, at min far og jeg, vi skal ud på, sådan, så man kan få et view ud over byen her. Vitterlig en tankstation ude på vandet. Og man kan lige skimme det. Lion Gate Bridge derovre. Så nu nåede jeg bare lige min Starbucks og går rundt og ser på vandet. Her er den olympiske flamme, som de satte op efter, der var vinter-OL i Whistler. Tror jeg nok. Så nu går jeg tilbage til bilen. Jeg har faktisk lidt mere tid, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg mere skal se hernede. Men jeg føler også lidt spild af parkering, hvis jeg bare smutter ned til bilen nu. Nu er vi over ved Lisa Holger, fordi Lisa hun skal til køreprøve, og så tror jeg, at Irene og jeg, vi smutter lige en tur ind i det storcenter, som vi var i søndags, så det var ham må have været sidste vlog, og bare sådan kigger og får tiden til at gå. Jeg tror også gerne, jeg vil i det der asiatiske supermarked igen, fordi det var en meget bedre altså version af den, end den jeg var i den første eller anden uge. Så det er egentlig planen. Og så i aften, der skal jeg ind til Vancouver og mødes med en ny pige, som spurgte, om jeg ville med ind og se en film. Fordi der er sådan nogle sådan noget åben himmel biograf noget. Så vi skal godt nok se The Lego Movie, hvilket er lidt åndssvagt, men det er fint nok. Det er hyggeligt. Så det glæder mig til. Og så... Så ja, det er planen for i dag. Nu sidder vi lige inde i Willowbrook Food Court thing, hvor man kan få frokost og så videre. Så nu vil jeg nyde den her, og Irene hun lige over bestille noget græsk. Nu er jeg på vej ind til Vancouver, hvor jeg skal mødes med Andrea.
og se Lego-filmen. Ja. I dag er det lørdag. Jeg filmede ikke i går, fordi det var bare en sådan lidt en lazy dag. Og så mødtes jeg med nogen igen. Så gider jeg ikke at hive kameraet frem for det. Men nu her, der skal jeg ud og mødes med en dansk pige faktisk. Super. Yeah. So can I go that way? I think you can go both ways. Not sure. I'm trying to be like a real Vancouver person and not use my GPS. Oh. But I like seeing things though. Yeah. It's such a weird street. It is. Should I wait till that car comes or? Wonder like those. That street right there. I could... Oh, that's so nice. Oh, that's so cool. Oh. Freaking loving. Yeah. I wasn't born to save money. No. No, me neither. I was born to spend. Well, no, I think she's just had a lot of. Oh, look at that little. But it looks so cool. It looks really refreshing. Yeah. Very random. No, I haven't. Okay, they're so popular for some reason. Yeah. Like a boomerang? No, just for the vlog. Oh yeah, right. So funny that we talked about it. I'm just gonna speak Danish. Jeg forklarede mig lige så sidste gang, at folk de brugte B som sådan kærestenavn, og nu så var der det her billede ude på toilettet, og det synes vi var lidt sjovt. What if